kommer den igen. Så den gør det. Det gør den ikke. Ja, den ikke kan komme tættere på, så får den til lige på hovedet. Det er en plads. Det er nogen, der kan ligge. Det ligger bare en fodbold. Jo, bare. Det kan han lige klare det der, hva'? Ja, det er dejligt. Det har han prøvet før. Ja, det har han, ja. Så følger han strålen hele vejen rundt. Der følger han strålen, du. Det er dejligt. Ja, det er så færdigt. Så tager han den ikke på tilbagevejen. Han tager den kun, når det er en lang stråle. Ja. Så nu tager han den igen. Ja, det er så våd. Yes. Så er det. Ja, nu er jeg klar igen. Eller er der væver og spark? Den er sød. Den er meget sød. Jeg kan ikke nå den hele vejen over. Jeg tænker ikke på det der lige der.